Og så er vi kommet til Andersbygget ved Klippan, cirka 60 km nord for Helsingborg, eller øst for, og cirka 80 km nord for Malmø. Dejlig beliggenhed for enden af en grusvej, langt fra trafikerede veje, ingen vindmølleplaner i nærheden, og nærmeste nabo er et par hundrede meter væk på rigelig diplomatisk afstand, som hverken ses eller høres. Så her helt fredeligt. 5.000 kvadratmeter grund, en lille tynd land, der går, følger stengæret og går helt ned til vejen, man kan se, der tager et lille sving dernede, og så hele vejen op i den anden ende, op til et stengæret. Der er en hyggelig enge rundt omkring, og ellers blandet løvskov, birkeskov og bøgeskov. Og virkelig hyggelig grund. Selve huset er 85 kvadratmeter i grundplan. Så er der indrettet første sal med 3 værelser, og der kan blive et fjerde værelse, hvis man har brug for det, med et loftrum. Man kan også vælge at indrette op i kip og få et rigtig lækkert køkkenalrum der med højt loftet. Det er det rum, der er veluxvinduer, veluxvindue på hver side. Der er naturstens væg her i den ene ende, og det er en rigtig såkaldt skånelænge fra midten af 1800-tallet oprindeligt, der er blevet renoveret i mange omgange, så der er ikke så meget det gamle tilbage. Men det har stadigvæk rigtig god charme. Taget er for nylig blevet renoveret, tættet og malet med en speciel farve. Udvendigt er det også i meget pæn stand, malet, tillægsisoleret udefra. Godt højt fundament, ikke på den her side, men på bagsiden kan man se. Der har været et fugtproblem, som nu er blevet ordnet. Der var et badeværelse, der ikke var lavet ordentligt med fugtspærre og sådan nogle ting, men det er alt sammen helt nyt. Lavet efter alle kunstens regler, og man har haft anti-Cimex ude og kontrollere. Og der er endda monteret mekanisk ventilation nedenunder. Det ser vi lige om et øjeblik. Altså her, bagsiden af huset, der er en lille terrasse. Man sidder og hygger sig der og grille. Og der er en lille smule mørkt lige her i baghaven, men det er de her store grantræer, som jo står på grunden. Og det kan man bare vælge, om man vil fælde dem eller lade dem stå. Det bestemmer man selv. Så er der afløbsbrønden på den her side. Der står en mælkejord ovenpå. Det er kontrolleret med Klippan Kommune, og det er en trekammerbrønd med infiltrationsanlæg fra 1987. Og den er godkendt efter de nye krav. Så der er ikke noget, man skal tænke på der. Efterhånden en sjældenhed i dag. Så kommer vi ned i krybegrunden. Man kan se, der er lagt dug på jorden. Hvis man kan se det på filmen. Der er et nyt loft hernede, og så kan man se den der store rør der, det går til et ventilationsanlæg, der kører på en timer 3 timer om dagen, så der bliver holdt den rigtige fugtighed hernede, så der ikke sker noget igen. Så det er så godt, som det kan være. Der er masser af små stengærer og stensætninger rundt på grunden. Flot rhododendron. Hængekøjer og jamen, der er rigtig, rigtig god stemning her på grunden. Rigtig kan nyde. Så er der et stort udhus, eller stort, 35 kvadratmeter, som er næsten færdigt, men ikke helt. Mangler at blive sat ribber på udvendigt, og indvendigt er det bare en skal, så man kan enten bruge det som udhus, som det er i dag, eller så er der gode muligheder for at indrette rigtig godt gæstehus, hvis man har brug for det. Så kan man så blive cirka 35 kvadratmeters separat gæstehus eller gæstelejlighed, hvis man synes. Man kan selvfølgelig også bare nøjes med at indrette et gæsterum, og så lade resten være udhus. Ja, med et hængekøjer. Så kommer vi til det andet lille udhus. Der er eternit på taget, der snart skal skrabes og males. Den gamle brønd med håndpumpe. Selvfølgelig indlagt i huset også. Et lille værkstedshus, kan vi kalde det, der er plads til at pusle. Totempæl. Og det er stengæret her, der er grundgrænsen. Og så er der sådan en græsmark på den anden side.
Der er cirka 10 km til nærmeste anlagte badeplads. Og så er der en 3 km til Rønne Å, der løber ikke så langt herfra. Her er der en bålplads. Også et godt sted. Masser af lys lige her. Så går vi indenfor.